Velkommen til Museum Krydsfelt i Skive. Historien om dinosaurernes tid. Kunne være, det var en historie om havbund og flint. Også være, det var gamle skeletter. Eller for den sags skyld, dinosaurernes fætre, fuglene, dem der er her endnu. Men vi har det hele. Vi har historien om dinosaurernes tid. Og om øglerne, det vil sige de kæmpe flyveøgler, de enorme havøgler, de uddøde sig. Men vi har også de øgler, der overlevede, krokodiller, skildpadde, slange, vi har andre overlevere, fugle, pattedyr. De er da alle historierne om denne her tid. Og tager man så det eksotiske, tillader sig at gå ud i verden, rekonstruere denne svundne tid, så kan det blive ganske fantastisk. Vi har tilladt os at tage en tur til England til tidlig kridttid. Der har vi fået fat i en øv. Tyranno, det er faktisk en, der levede samtidig med netop den tid, hvor de danske fund blev gjort i. Danske fund, der består af fodspor og ikke mindst tænder. Tænder fra dromaeosaurer. Det er en ganske ekstraordinær ting, at vi på øen Bornholm kan finde ting fra dinosaurernes tid af så god kvalitet, så det faktisk er Nordeuropas bedste sted. Dromaeosaurkraniet derinde. Vi kunne godt tænke os at finde et, men indtil da må vi nøjes med modeller. Som for eksempel af den her flotte Dino Nykos. Der er en selfie-spot foran, om man har lyst og tør. Nu er der så lidt andet at byde på fra Danmark, som sagt. Der var fodspor. Nok var de små rovøgler der, men det var de store planteæder også. Vi ved det, fordi beviset ligger der gemt på Bornholm. Nu er det så fundet. Det er danekræ. Det er udstillet på museum. Fodspor fra en af de store planteædere, der har trampet rundt. Og heldigvis kom der sand ned i fodsporet. Det blev forstenet, og vi kan nu vise det vores klenodie, vores bevis. Noget andet, der er klenodie for Danmark, det er KT-grænsen, dinosaurernes uddøen. Nederst kridttid, øverst Danjeng, og den sorte streg, meteorisk massedød. Dinosaurernes endeligt. Vi har masser af flotte meteorer. Jern, sten, blandinger, og så det eksotiske. Man skal da lige have lov at røre ved Mars, klappe månen, om man har lyst. Og ved I hvad, så er det ikke engang løgn. Disse her stumper af vores nærmeste naboer i solsystemet, ja, de kom derned ved, at disse er blevet ramt. Det er røget afsted, og så er det altså heldigvis landet her. Gennem vores videnskab, vores teknologi, vi kan genkende det, vi kan bevise det. Det er vaskeægte stumper. Og godt nok er de små, men I må godt lige sætte fingeren på og røre. Vi mødes på krydsfelt, Havnevej 14 i Skive, og det er så frem til den 15. august, at der er udstillingen.